Men igen, som jeg har sagt mange gange før, altså det er en svær gruppe, vi kom i, og selvom Kazakhstan ikke lyder meget, så det vil folk også få se, når de kommer herop. Altså det er et godt fodboldspillende hold, hvor det består hovedsageligt af spillere, som spiller i den bedste russiske række. Så det bliver ikke nogen nem opgave, men jeg tror på, at vi kan løse den. Så det er jo på papiret af den kamp, der ser ud til, og hvor vi kunne få det største udbytte rent pointmæssigt. Men igen ikke, altså man skal passe på ikke at undervurdere Kazakhstan, fordi selvom det er godt nok et stort land, men som ligger langt over, faktisk grænser op til Kina, så alle spillerne derovre, på nær måske de 3, som spiller på deres mesterhold, men de spiller altså i den russiske liga, så det er jo faktisk russiske klubspillere, som vi møder. Og der er mange, der har sagt, at Kazakhstan, det var der, hvor vi skulle måske få vores sejre, og det er også helt klart, at det svageste er holdene i gruppen. Men altså, man skal heller ikke glemme, at næsten alle spillere på Kazakhstans hold, de spiller altså i Rusland, så det er dygtige spillere, men det vi jo erfaren, når de kommer herop. Det kan godt være, at Kazakhstan det ikke lyder særlig meget, men spillerne, altså de var også et bedre fodboldhold end os, da vi mødte dem på udebanen. Altså spillerne spiller til daglig i den bedste russiske række, så det er klart, der er noget niveauforskel, noget tempoforskel i deres spil.